Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal simpelthen lave 6 nemme tricks på løbehjul. Lad os bare komme i gang. Alle sammen, velkommen. Vi skal bunny hop, så lad os bare komme i gang. Og bunny hop kommer til sådan her ud. Og det er godt det, I skal trække forhjulet op. Så ligesom man normalt gør, så skal du bare rykke forhjulet op sådan. Ja. Næste træk. Nu skal vi lave manuel. Der er 2 manuel. Du kan gøre det, hvor du tager en fod, og så 2 fødder sådan her. Og den ene, den er sådan for nybegynder, og så den anden, den er sådan for sådan, når du skal have manuel sådan en boks. Så det vil jeg vise nu. Så vi starter med den let. Og så kan du bare faktisk holde den i ret lang tid, hvis du øver dig. Og så den anden, det er sådan, den er lidt sværere. Du gør sådan her. Den skal jeg også lige have øvet mig lidt på. Hold igen. Så ja, videre til næste. Sådan. Vi skal lave X-up nu. Så lad os bare komme i gang. Og vi skynder os lige lidt, fordi at der er lidt... Ja. Så ja. Så ja, lad os skynde os. Det vi starter med, det er, vi starter med at løfte op med forhjul først. Så lad os bare komme i gang, og det kommer til sådan her. Og så skal du bare køre alt det du vil sådan. Jeg kører sådan. Så ændrer vi igen. Og så tager vi med hop. Du kan vælge at lave med bunny hop eller hop. Jeg vælger bare hop. Sådan der. Videre til næste trick. Okay, i dag. Nej, ikke i dag, for helvede. Hvad det hedder, jeg skal lære at lave sådan, jeg tror det hedder kang. Det er hvor du sådan hopper sådan her, og så tager din fod ud, mens du hopper. Så det kan vi bare gøre nu. Lige til over dem her, sådan her, og så. Det var så god. Det skal du bare gøre. Så videre til næste. Wee! Så det næste trick, det er 180 to fake it, you know. 180 to fake it. 180 til sammen 180. Det er hvor du laver 180 grader. Den her mig. Og så skal du bare gå baglæns, det kaldes en fake it og gå baglæns. Og så skal du. Og så du behøver ikke vente om, hvis du ikke kan mere. Så kan du bare prøve det så godt du kan. Lav 90. Ja, 90, ja. Og det kommer også selvfølgelig til sådan her. Ja. Yes. Så videre til næste trick. der er virkelig dårligt vejr. Vi skal virkelig skynde os. Men ja, vi skal lave barspin. Jeg har gjort det på kanalen før, men jeg kan lige så godt bare lige vise det. De fleste, der er nogen, dem der sådan kører meget, de laver bunny hop op, og så gør det. Men jeg vil råd til at starte, hvis man skal sådan starte ordentligt. Så skal du bare hoppe op, lige op, og så gøre sådan der. Og så helst gribe her, bare hold sådan. De to fingre, dem holder du bare sådan lige der, sådan her, med begge hænder. Og så skal du bare gøre det. Jeg kan prøve, jeg er ikke så god til det igen. Vi kører den vej. Prøv at se, så fejler man nogle gange, og sådan lander herinde. Vi prøver lige igen. Det den var lidt bedre, så vi vil sige tak for i dag. Til næste video. Og velkommen. Nej, husk at like, subscribe. Moin moin. Moin moin.